Vi vil gerne vise, hvor enkelt det er at forbinde en Cypherlab 1660 stregkodescanner med en iPad. Vi starter med at gå ind under Settings. Så aktiverer vi Bluetooth. Tænder for scanneren. iPad'en har nu registreret scanneren, og vi beder om en parring. iPad'en vil nu have en pinkodeindtastning, og det gør vi via det medfølgende pinkodeark. Scanneren er nu parret med iPad'en, og for at illustrere det går vi ud af Settings og åbner et Notes og indscanner nogle testkoder. Nemt og enkelt.